Nu kom den endelig. Vakuumfrisk. Den lille smarte vakuumpakker uden ledning. Med en vakuumfrisk fra nummer1.dk kan du med god samvittighed tænke på både miljøet og pengepungen. Det er nemt at bruge vakuumfrisk. Fyld posen og luk posen med lynlåsen. Sug luften ud af posen med vakuumfrisk. Med et kan indholdet nu holde sig op til 3 gange længere. Hvor tit smider du madrester og salatrester væk? En familie på 4 smider i gennemsnit over 200 kilo mad ud for over 10.000 kroner om året. Med vakuumfrisk er det slut med både at smide mad og penge væk. Brug vakuumfrisk, når du vil gemme salaten, alle former for grøntsager og frugter. Vi kender det alt for godt. Når du rydder op i køleskabet, er der alt for meget, der bliver smidt ud. Vi vil gerne have flere slags pålæg, men vi kan ikke nå at spise det, inden det bliver dårligt. Nu er det slut med at smide pålægsrester ud. Hvor tit har du for eksempel smidt en halv leverpostej ud? Gør det nemt at spise flere grøntsager. Køb 2 kilo gulerødder, som skrælles. Pak dem herefter i vakuumposer. Nu har du altid sunde snacks i køleskabet. Resterne fra aftensmaden kan du nemt gemme til nogle dage senere. Du kan nu spare penge ved at købe større portioner kød. Brug vakuumfrisk, og det holder sig 3 gange længere frisk i køleskabet, og i fryseren undgår du frysemærker. Kaffe, mandler, kiks, krydderier holder sig frisk længere og beholder smagen. Vakuumposerne kan genbruges op til 50 gange, og de kan nemt vaskes. Vakuumfrisk er ligeledes nem at rengøre.